Jakob, værsgo. Tak for det. Kære kongres, i debatten om de gule forretninger ligger ikke bare spørgsmålet om fradrag og dertilhørende samfundsansvar. Debatten handler i det store hele om, hvad det er for et arbejdsmarked, vi ønsker, hvor anstændigt og hvor ordnet det skal være. Debatten handler også om lønninger. Og Claus Hjort har meldt klart ud, det danske lønniveau skal ned. Det skal ned med 15% ned på tysk niveau. Og så har han skamrost de tyske Hartz-reformer. Men de sociale konsekvenser af Hartz-reformerne og bagsiden af medaljen, kan man sige, er ikke til at tage fejl af. I februar besøgte jeg det store, hæderkronede skibsværft ved Flensborg Fjord. Den gamle formand for fagforeningsklubben, Gert Løje, fortalte mig om det voksende problem med de såkaldte lejearbejdere, vikarerne. For når det tyske lønniveau er, som det er, så skyldes det blandt andet udvikling i antallet vikarer. På 10 år er det steget fra 300.000 til 900.000 vikarer. Vikarer tjener op til 50% mindre end en fast ansat i samme job. Og det er en udfordring, ikke kun på grund af den løndumping, der sker, men også fordi det skaber en kløft mellem de fastansatte og vikarerne på en bestemt arbejdsplads. For eksempel i den tyske industri, hvor man kan have begge dele. For i stedet for, at de ansatte føler en samhørighed, føler identitet og føler faglig stolthed, så skaber sådan en opdeling og skaber sådan en utryghed og et psykisk arbejdsmiljø, hvor man spiller medarbejderne ud mod hinanden. Og de føler sig truet på deres levebrød af de her vikarer, som går til en lavere løn. Men generelt er løntilbageholdenheden et problem, og den er sket i Tyskland, fordi man beskarer dagpengene. Lønmodtageren fik altså en pistol for panden. Venstres politik er klar. De ønsker tyske tilstande med en markant lønnedgang. 7 millioner tyskere, jeg har hørt rigtigt, kære venner, 7 millioner tyskere arbejder fuld tid, men kan ikke leve af det. De er på trods 50 timers arbejde om ugen henvist til et liv i armod og en ekstra check fra det offentlige. Det er Venstres vej, det er ikke vores vej. Vi skal ikke begive os ud på Venstres farlige sti, hvor lønmodtagerne får mindre. Tak for ordet. Tak for det.